Du skal ikke sidde der. Okay. Du gider ikke at se dit ansigt. Han optager. Kan jeg lige sige hej til min mor? Ja, kan du ikke lige flytte lidt ud? Bør du ikke sidde derinde? Jamen, det går da lidt i vej, ikke hvad? Ja, men den... Ej, jeg kan godt... Ved du hvad sidste, da jeg er derude i torsdag? Der kan den tage alle bordene der. Hvis den hedder wide, ikke? Den tager derfra, så hele lokalen. Bortset fra, det er svært at se, hvad der foregår nede på bænken. Så bruger du skænden også over her også. Har lavet en YouTube-konto? Hvad har jeg? En YouTube-konto? Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Jeg skal have fat i... Skal ikke bare oprette en konto i 100 procent? Jo. Så kan du få en græsrøde og... Ja, det må du godt. Jeg skal snakke med familien Røding om, hvad de gør. Det er også skyldende til at på YouTube. Det gør de også, når de har ja. Det slet ikke bare. Nej. Det kan også skyldende. Ja, men det kan man godt. Men så skal man, så skal man downloade det eller andet program, man skal. Det var en stærk sejr, at Rasmus havde over Mathias fra Lillehavet der. Han har jo næsten 2400. Så vente lidt til den næste kamp starter, fordi så får man jo kun den fil med kampen. Når du så overfører det til din computer, så kan man redigere, hvad den skal hedde. Når du siger Røde Lund på Helsingør på Vestegnen, dato, så kommer han på helt ordentligt. Ja. Det går han på ting. Ja. Det er det samme, du har, så det må være. Ja, jamen, det er også derfor, jeg skal snakke med dem. Ja. Hvad er det inden de...